Familieorkester er et ganske nyt band. Hvem er I egentlig? Familieorkester, det er et orkester fra Nørrebro, og vi er ikke i familie med hinanden. Vi er nok, hvis vi er noget, så er vi nok en masse sorte får fra en masse familier rundt omkring i landet. Hvordan laver I jeres tekster og jeres musik? Ja, der er jo, man får masser af inspiration fra den verden, der omgiver en. Til at lave teksterne, i hvert fald. Der sker jo rigeligt. Og musikken, ja, den kommer sådan, der kommer stumper det ene sted fra, så kommer der stumper det andet sted fra, og så på et tidspunkt, så bliver de sat sammen. Det er altså et kollektiv. Det kan man godt sige, selvom det er mig, der egentlig står for at sætte de her stumper sammen. Så bliver der lagt sidste hånd på det af os alle sammen på en gang. Hvad kalder I den musik, I spiller? Kalder vi for folkmusik. Hvad betyder det? Det betyder, den musik, vi spiller, det er den nyere folk. Det, der vi spiller her i dag, og også lidt yngre folk. Har der været noget ældre folk også? Ja, det er der stadig. Der gør, solen aldrig kommer frem, er alt det jord, du har i hovedet, ja. Det eneste, der gør, solen aldrig kommer frem, er alt det jord, du har i hovedet. Det jord, du har, det jord, du har. Jord, du har i hovedet. Det jord, du har, det jord, du har. Jord, du har i hovedet. Der gør, solen aldrig kommer frem, er det, du tror, du er i hovedet, ja. Det eneste, der gør, solen aldrig kommer frem, er det, du tror, du er i hovedet. Det du tror, at du er, det du tror, at du er. Tror, du er i hovedet. Det du tror, at du er, det du tror, at du er. Tror, du er i hovedet. Solen kommer frem, drop hvad du har i hovedet, ja.